Hvad gør du, når du ønsker at ændre din krop? Tæller, måler og vejer du med slankekure og kostplaner? Overvejer du at komme i gang med at træne? Eller knokler du forgæves? Far du vild i junglen af modstridende råd om kost og træning? En livsstilsændring skal være noget, du gør for dig selv. Ikke mod dig selv, hvis den skal holde. Og hos Fortius Fitness er vi specialiseret i at hjælpe mennesker som dig med at knække koden på en overskuelig måde. Det har vi over 25 års erfaring i, og derfor kan vi give garanti for resultater eller pengene retur. Og det hele starter med en gratis og uforpligtende personlig samtale, hvor vi går i dybden med din baggrund og dine ønsker og finder den bedste løsning for dig. Vi har ingen pakkeløsninger, der tvinger dig ud i flere måneders spænding. Du skal kun have det, du har brug for. Derfor bygges dit forløb op omkring dig. Vores enkle og fleksible koncept har hjulpet 10.000 vis med at tabe sig, blive fri for gener og opbygge styrke og muskelmasse. Vi baner vejen for en livsstil, der ikke føles som en straf, men giver energi, overskud, glæde og velvære. Vi kalder det Fitness Simplified. Du får effektiv og overskuelig træning i små private centre, så du får ro til at fokusere uden en kødrand, der glor eller lytter med. Du får specialuddannede personlige trænere, der ved, hvordan det føles ikke at være tilpas i sin egen krop, og hvor udfordringerne er både før, under og efter dit forløb. Lær, hvordan du løbende tilpasser din kost og træning, så du både får resultaterne i hus og kan vedligeholde dem efterfølgende. Mærk de første forandringer inden for 14 dage, og oplev, hvordan det er, når det er lysten og ikke pligten, der driver dig. Alt sammen i lækre, rolige omgivelser, hvor du slipper for at stå i kø og for at klæde om og bade sammen med andre. De lette kostprincipper passer ind i din hverdag, både nu og på sigt, og giver plads til livets hyggelige og festlige stunder, uden skyld og skam, og uden at gå på kompromis med dine resultater. Her er ingen forbud eller stramme kostplaner. Vi arbejder i stedet med varige ændringer af vaner og handlingsmønstre. Bliv en del af Fortius Fitness Inner Circle. Så er du kun et klik fra at kunne følge dine personlige fremskridt, finde træningspartnere, opskrifter og få sparring med såvel trænere som ligesindede, både under og ikke mindst efter dit forløb. Hos Fortius Fitness får du ikke bare en krop, du føler dig tilpas i. Du får også en mini-uddannelse i, hvordan du varetager din kost og træning for livet. Med vores personlige træning får du et større afkast for din investering end noget andet i dette univers. Det tilføjer flere år til dit liv og mere liv til dine år. Og det giver plads og overskud til at føre dine drømme ud i livet. Dit spejlbillede om en måned er resultatet af, hvad du beslutter i dag.